Den kigger og lige nu. Fantastisk. Ja, ja. Nej. Det der havde kommenteret en masse. Kom gutter, jeg skal snakke parate på start. Husk at super det du siger, det kan falde tilbage på dig selv. Det er også derfor jeg er. Så kommer Taki og Vicky. Øjne på plads nu. Store skader med sidste sko. Ja, ja. Det er så stor. Hvad så, Conor? Fuck, man ser godt herfra. Det er only legit. Jo. Vi skal lige tage lidt mere stemme på. Jeg skulle bare lige trække. Hallo. Nå, hvad så? Ja. Er den helt gal? Hvorfor er den helt gal? Hvorfor er de det? Hold da op, det var mange ting. Why? Det giver ikke nogen mening. Nå, det var også træls, når ens forældre synes det. Ej, Louise, det er ikke godt. Nej, jeg må lige snakke med dem. Det går ikke, jo. Ja, det er fordi, jeg står og filmer kampen. Ja, jeg har bare taget høretelefoner i. Så det er sådan, når folk så ser den der, så tænker de bare, hvad er det, Jakob står og siger lige nu. Men ja. Ja. Det kommer. Det er mega koren, så sådan. Okay, der kommer lige en ting her. Ja, til alle jer, der ser filmen nu, så snakker jeg med en, hvor sådan, så jeg tænker, at jeg ikke er syg i hovedet og snakker med mig selv. Okay, sådan der. Det var meget ret, de har fået. Og det er fordi, jeg kan ikke være med, fordi jeg fik rødt kort sidste gang, så jeg må ikke være med i den her kamp. Ja, det er ikke så godt. Nej, der var ikke rødt kort. Der var ikke rødt kort, det var der ikke. Så nu er det over.
Nej. Og det kan vi lige få score der. Ja, jeg kan sagtens høre dig. Nå, ja. Sebastian, du er kæmpe offside. Ja, jeg kan ikke finde at tegne, så I wish. Jeg synes, det er mega sejt, sådan at kunne tegne sådan ordentligt legit. Som vi siger. Hvilsdal, kig nu på den offside. Ja. Nej, det er da fair nok, tænker jeg. Corner, du står i vejen, mand. Jamen, jeg tænker, det er fair nok, hvis du ikke vil med. Ja, altså man skal have muligheden. Men altså man plejer at få muligheden for at kunne sige ja og nej, jo. Men det er det. Altså... Ja. Du er offside, Sebastian. Det er noget scoret. Hudlig hud, nå. Ja. Det gør man jo ikke bare, altså. Det er jo så ego, hvis man bare træffer beslutningen uden at spørge noget. Det bliver man. Han må gerne stå med den. Kom bare højt igen, drenge. Ja, det er det. Det bliver kun en god ferie, hvis alle ligesom er enige om, hvor de skal hen. Det er jo ikke fedt, hvis der... Ja. Ja, nu er det sådan noget intet hotel, vi bor på gaden og vandrer. Det er det virkelig også. Ja. Nå. Den der nummer 7 er... What the fuck? Den er 7 der. Ja. Nummer 7 for jer så. Er det ikke? Så er det heller ikke fedt, altså. Men... Ja, jamen det ja. Altså, det bliver kun en god ferie, hvis ligesom alle er enige om, hvor fanden man skal tage hen af, jo. Ellers så er det jo, altså, så er det ikke fedt, jo. Ej, det altså, man har altid ret til at sige nej til noget, men, altså hvis man bliver tilbudt det. Altså. Så du er velkommen til at komme og join mit hus, hvis der er. Jeg tror ikke, der er nogen, der er noget imod. Nej, jeg synes, 2 uger det er også lang tid, hvis du skal ud og vandre. Easy. Ja, sådan er det. Jeg er sådan... Ja, lige nok det. Ja, det kan jeg godt selvfølgelig bare, men sådan er væk hele ferien, hvis der er sådan nogen, der vinder noget, så er man sådan, nå, ja, jeg er væk, nå, øv. Altså, ender du så med at blive hjemme, eller hvad?
Når vi kommer 10, så skal vi også være der, venner. Så skal vi være der, når I siger det. Ikke også? Altså, min største, hun er heller ikke med på ferie i år, altså. Så man kan sige, at hun ikke har lyst. Og så er det det jo. Altså, fair nok, siger vi så bare. Så er det fair nok, hvis man ikke har lyst til ferie, så har man ikke lyst til ferie til at tage på ferie, jo. Det, altså, hun vil hellere lave noget andet, så... Hun er 16, og hun er 17. Hun bor bare derhjemme. Altså, det kan godt lade sig gøre, at du er igen altid velkommen til at komme over og spise lidt aftensmad og chille over med mig, hvis der er. Fordi man kan ligesom sige, når du først ligesom har lavet udbrud, så skal man næsten holde ved sin beslutning. Kom nu, Kevin! Hey, Emil! Kom nu, Emil! What? Det giver ingen mening. What? Det giver ingen mening bare at holde det hemmeligt. Bare se. Hey, where did that come from? Nej. What? Det var også underligt at holde det hemmeligt i så lang tid. Det giver absolut nada mening. Ja, jeg synes at sige det, altså, det må man jo ikke noget ud af. Så hellere tage den, altså det sådan, så skulle det være sagt før, så man kunne nå at tage den inden, så man har lidt bedre tid. Altså det er jo sommerferie om 2 uger jo. Er det sådan midt inde i sommerferien, eller i starten, eller slutningen, eller? Ja, okay. Og altså det hele er bestilt, eller hvad? Altså det er også svært jo, altså. Kom igen, Lisa, vi sværper. Det er godt, du kommer imod. Så er det jo faktisk rimelig svært. Spil med ham! Åh. Ej, det er så også slemt. Jo. Altså, jo. Det plejer bare at være sådan, nå okay, og så er det det, så man videre, altså i stedet for at man lige faktisk skal gå en tur for det. Shit, man. Det er altså... Så det er bare fordi hun elsker dig. Bare Morella, der kommer med kniven, ikke? Og ej. Det er altså også 2 uger, det er så lang tid, når du skal ud og vandre. Hey, lad være med at bare løbe væk! Spil med ham! Spil! Der er ikke engang nogen pool, eller hvad? Nej, det døde den. Der er så den død jo, altså. Ej, altså jeg kan godt mærke, det er en svær en, vi står i her. Det er en svær en. Og problemet er, at det er bestilt. Havde det nu bare været før, så man kunne nå at snakke om det, og så sagt, okay, så tager vi afsted en uge, så kan jeg godt komme med til det i går, eller sådan noget. Men... Ja.
Du var bare sådan, stemmer ikke for, stemmer ikke for, stemmer ikke for. Ja. Kom nu op, Olli! Kom nu op! Kom nu, gutter! Du spiller baglæns, så skal vi med! Kom bare, vis den! Så stammer den af, yes! Ej. Det kan du godt nå. Ej, det er fandme også et råd der. Ej, det er så også øv. Det er det virkelig. Jamen, det er også, altså igen, problemet er, det er bestilt. Havde det været før, så kunne man sagtens sådan, have sådan snakket om det, men når det er bestilt, så er det bestemt, og alt det er planlagt, og eller rettelagt, alt det der, altså. Så kunne man have snakket om det jo, tænker jeg. Vi får se, hvis den her slår sig, så er det farligt. Corner, du står i vejen. Tak. Jamen altså, den er virkelig, den er så svært, den er. Men jeg tænker bare, havde den ikke været bestilt, så kunne man have snakket om det jo. Det er lidt værre, den er bestilt, så kan man ikke sådan forhandle og sige, okay, så tager vi kun stedet en uge, eller så... Kan man ikke? Det er også sjovt, når du ikke har fået det at vide, altså. Det hjælper ikke at holde noget hemmeligt, tænker jeg. Det gør det overhovedet ikke bedre, jo. Kom. Altså, der er 2 valgmuligheder, tænker jeg. Der er at blive ved med sin beslutning og så sige, okay, så tager jeg ikke afsted, eller så kan man bare sige, okay, jeg tager afsted. Ja, det kan man selvfølgelig sige. Altså, du skal bare gå efter, hvad du selv vil, jo. Og så, altså, så må hun bare høre efter på, hvad du vil, jo. Nej, hun skal høre efter. Det bliver hun nødt til, ellers så kan man ikke komme nogen vegne, jo. Ej, det kan så... Man skal ikke blive passet. Det går ikke. Altså så... Du er jo 16 eller noget. Er du ikke 16? Nej, 15. Og så kan man ikke passes. Det burde hun vide. Jesus Christ. Bare sidde med barnpigen og spille skak. 2 uger. Og det er så... På... Er det sådan noget filmgalla eller sådan noget? Så skal vi også det, tror jeg. Vi skal alligevel til det. Vi skal... Nej, mor, det... Skal man endda sige hej, jo? Ikke længere over, vi var Nej, så det er godt. Så er det gået og se mega sur ud, bare sådan, Nej. Ja, jamen det var sådan, altså, jeg kan heller ikke helt huske det, ikke, fordi vi var sådan ordentligt træt, for vi sad og spillede musik til klokken sådan 2. Men altså, ja, vi skulle skrive nogle nye sange og sådan noget. Ja, vi har skrevet 4. Der er bare ikke nogen tekst til. Der er kun tekst til 2 af dem. Ja, det er ordentligt sygt. Det er bare sådan mega underligt godt. Det her det er anden dag, jeg spillede bas, og sådan... Jeg er sådan mega meget nybegynder, ikke? Men alligevel så går det faktisk okay. Det er ret fedt. Nå, ja, men altså Nicky han var sådan...
Fordi der, du sagde at jeg skulle hilse. Og så var jeg sådan, jeg skulle hilse fra Maria, og så var Nicky sådan, Maria, og så sagde jeg sådan, hilsbær. Nå, ja, så var Nicky sådan, ja, det er sådan, ja, hun er sådan min bedste pigeven, ikke? Og så, og så er jeg sådan, ja, og så var Nicky sådan, ja, det virker som om hun vil mere end bare være venner, og så er jeg sådan, hvad, ja, det sagde han. Og så sagde jeg sådan, hvad nu hvis, altså, så var han sådan, så er jeg ret sikker på, at han sagde, at det bare var sådan, at det kunne han godt finde på, hvis han ikke havde en kæreste. Jeg er sådan, jeg kan ikke helt huske det godt, men jeg er sådan 70% sikker på det. Jeg kan huske det sådan, at det var sådan, det blev sagt. Ja, jeg ved det godt, det er ikke godt nok, men sådan, jeg kan virkelig ikke huske det. Og jeg var sådan, Jakob, du skal huske det her nu. Og så glemte jeg det, fordi jeg var mega træt i går. Nej, bare rolig, jeg skal nok nå at finde ud af det. Det. Jeg har jo masser af... Nej, ja, 2 måneder siger jeg bare, så er hun der ikke mere. Ja, det tror jeg virkelig på. Hurtigt videre. Eller hvad? Morne. Du forsvandt. Sådan der, du forsvandt med Rolle. Jeg ved ikke, hvad der skete. Det er nok bare internettet på Turø. Ja. Nå, ja, du var ved at sige. Et eller andet med, han er sådan, eller hvad skal man, ja. Powerknap, så lukker du helt telefonen. Ja. Ja. Og hvorfor siger du det? Er det ikke det, du håber på, at det kommer til at ske? Altså, der kommer til at være noget. Nej, det kan du selvfølgelig ret i. Har han også været hjemme med hans far, der er mega nøjeren. Der er virkelig creepy der. Ja, var du med til hans fest? Nej, der er virkelig creepy. Nej. Men jeg var inviteret. Ja. Nå, ses. Ses. Nej. Det ved jeg ikke. Det var virkelig slemt ved Nicky, ikke? Ja, inde i stuen, ikke? Der sad de bare alle sammen og røg. Ja, alt det ud fra haven. Ja. Jamen, det bliver, du ved, ja. Ja. Ja, Sandra og Majbom, eller hvad fanden hun har, eller sådan noget. Sådan der. Få den igen. Og spil igen. Få den kørende. Jesus Christ. Sandra, hun kunne godt tænke sig at drikke mig fuld. Der hun skrevet til mig så sådan, nå, ja. Ja. Jeg var sådan, great Sandra, jeg er 7. klasse, og så ja. Sådan er det. Det er sødt. Ja. Tror du England? Du ved ikke, så meget England vil du heller ikke være. Nej, det er rigtig noget, faktisk. Det er ikke særlig fedt. Ej, nu har Rusland bolden. Rusland slår den over. Nej. Nå.
Kan vi komme på første stolpe? Det er sådan, der er aldrig nogen, der kalder ham Sebastian. Det er der aldrig nogen, der gør. Der er aldrig nogen, der kalder sig sådan, sit fornavn. Nej. Kom. Nej, det er der faktisk ikke helt mange, der gør. Ikke engang min lærer kalder mig ikke engang Jakob, altså. Ja. Kom, kom! Gør den færdig, gør den færdig! Kom med! Det er sådan, vores lærer giver alle fra klassen kælenavn. Kom bare, Visdal, kom bare! Kom! Ja, det er ret chill. Det er ret chill. Nå, vi kom... Ja, det er ret nok. Men altså... Hjemme med Nikis far, der er rundt i nøjeren, der er sådan en gulvtæppe. Det er sådan noget gulvtæppe i stuen, der bare bliver røget helt gult, så det er bare sådan ved at falde af, og der er ikke... Nej, det er altså ikke fedt. Der skal du igennem. Det er ikke... That's not good. Nej. Jeg har kun set hans mor en gang i det, da han kom kørende på sin scooter ned til Nicky for at give ham en cigaret og en Pepsi Max. Da vi skatede. Ja, det var altså rimelig genialt. Det havde jeg da også ret fedt over. Men jeg nødt. Ja. Ja, det er han virkelig. Ja, for han er sød og sådan, men nogle gange så er han bare weird. Eller han er ikke sådan weird, det er bare sådan dem hans far, ikke? Og der er rimelig nøje, der er altså virkelig creepy. Det er der altså. Jeg tænkte sådan, nej, det skulle jeg sgu ned i noget af det der. Ja, jeg skulle sove derovre jo. Det var sådan, jeg vågnede bare op med kvalme, fordi der var så meget røg i hjemmet, så jeg vågnede bare op med kvalme og blev nødt til at gå udenfor. Ja, det er altså virkelig slemt. Nej. Det er altså ikke særlig godt. Det er lidt et problem. Et stort problem faktisk. Altså. Man kan selvfølgelig vende sig til det, eller man kan sige, det er jeg ligeglad med, eller... Men alligevel, nej. Ja, nej. Ja, men det er ordentligt kårende at stå her og filme. Kom på! Ja. Jamen, jeg synes, det er sådan ret forvirrende lige nu, faktisk. Det ved jeg ikke, alting er bare forvirrende inde på lige nu, fordi jeg er sådan mega træt. Jeg har ikke fået nok søvn de sidste par dage. Da vi gik i seng, i seng klokken 2 hjemme med Nicky, og så stod vi sådan ordentligt tidligere og blev ved med at spille igen. Og så kom jeg hjem, og så sov jeg, og så var jeg bare stadigvæk træt, altså. Men jeg var ordentligt død. Jeg har også fået ud til, at jeg har taget nyt profilbillede i dag. Ja, jeg har bare ikke... Min pappa er lige gammel med at redigere det og sådan noget. Sådan, noise. Min pappa han går meget op i billeder, jo. Og sådan en kamera til 21.000. Eller sådan noget. Ja. Ja, det er det, han går sådan op i det. Nej. Det er sådan... Ja. Skal du det? Han irriterer mig lidt. Han irriterer mig faktisk rimelig meget. Han er bare en træls person, synes jeg. Nej, det tror jeg ikke rigtigt. No, yeah, of course. Kom, gutter, søg den!
væk. Godt, kom op. Hey, tag nu løbet tidligere. Lad med at gå igen, gutter. Ja. Kom, Lisa, kom, Lisa, kom ud. Gør du det? Kom færdig, uden frispark. Shit, hvor dejligt. Det er ret sejt. Fortsæt, kom næste, kom Julie. Ja. Sådan er det også med Silas fra min klasse. Han er også bare sådan, nej, al religion, det er bare lort. Så er vi bare sådan, ja, okay. Nej, det er noget filmet. Så. Nej, der er ingen grund til at holde en fest. Nej, så er bare sådan, jeg tror ikke, at vi holder en fest, det er det, vi gør. Så var sådan, hvad? Nej. Det giver ikke rigtig nogen mening. Der er også en, min klasse. 7. Det er der, man finder ud af, at de har købt pizza uden en. Nej, de skal nok komme hjem. Hvornår gik de? Jeg tror, de er hjemme 12:30. Senest. Det tror jeg. Så jeg har ikke liket Cindys profilbillede, jo. Så skrev hun bare til mig, Jakob, hvad er det? Så var sådan, ja, hvad er der galt? Så var hun bare sådan, hvorfor har du ikke liket? Så jeg sådan, ja, jeg tænkte, det var lige meget, altså, så var hun sådan, er vi ikke venner? Så sådan, ja, jo, det er vi vel, men altså, det er jo dig, der er det med, at nu er mine snaps, og bare åbner snaps uden at læse, sådan, uden at svare og sådan noget, så jeg tænkte, ja. Det er også ret fuck. Ja, så begyndte hun at skrive til mig igen, og så svarede jeg, og så skrev jeg, og så igen så åbnede hun bare en snap, som var sådan, ja, ses. Jeg virkelig var sådan, it came out of nowhere, altså, det gav ikke nogen mening. Det virkelig var mega tilfældigt, når hun skriver, jeg er bare sådan, what? Sådan er det. Ja. Jeg tror bare, det var virkelig akavet sådan, hvis jeg møder hende i byen eller sådan noget. Ja, det er det, og så kan jeg ikke sådan komme over og sige hej, så det er bare ordentligt akavet. Ja, så ved du bare, for at jeg ikke kommer over og sige hej, hvis der er. Fordi det er sådan virkelig... Fordi det er ikke fedt. Det er virkelig ikke godt. Og så er der mega mange, der har skrevet til mig på grund af det der med Anton og hende. Der var ordentligt mange, der har skrevet til mig, bare sendt et screenshot af det, så er jeg bare sådan, ja, Så jeg var sådan, selvfølgelig jo. Ja, sådan er det. Det kan godt være, hun skrev sådan, at vi er stadigvæk venner, men det er vi jo egentlig ikke rigtigt, altså. Sådan er det. Fint nok. Ej, jeg kan virkelig ikke finde noget at tegne. Som jeg virkelig ikke. Det var eneste, jeg kunne tegne. Jeg synes, det er sejt. Ja, jeg forstår ikke, hvordan man sådan kan finde noget at tegne. Hvordan man, og hvad bestemmer, om man kan tegne, og man ikke kan tegne? Det har jeg aldrig rigtig sådan forstået. Ja, det er underligt, at det ligger i en sten, og man kan finde ud af at bruge sin hånd til at tegne med. Ja. Nå, så fløjter vi også snart. Så er der snart pause, ikke? Og så kan jeg lige få mig en god pause. Nu har jeg stået op i 35 minutter. Det er også, ja. Sådan er det at stå og filme. Står på et tag. Ja, de kan kun høre mig, så de kan kun høre den ene del af samtalen. Ja, sådan er det. Det kan også være, at lyden bliver slået fra, det ved jeg ikke. Jeg synes, at vi kan se den igen, eller sådan noget. Der er det sådan... Men ja, jeg forstår det ikke rigtigt.
Ja. Det var altid mig, der får rødt og guldkort. Det er sådan mit liv. Ja. det er ikke så godt. Det er ikke en særlig god ting at kunne. Viborg, vi skal da se, om vi kan spille dig i førende. Jamen, det er jo ikke så godt, når jeg er ude. Det er det sidste kamp, så jeg kan ikke få lov til at være med i sidste kamp. Der er kage et eller andet sted. No way, jeg kom lige i tanke om, der er bare kage. Shit, man. Jeg skal ned og have noget kage på et eller andet tidspunkt. Jeg håber, det kommer. Der er en vanille der. Ses. Og så går det indlæg. Koster Jule. Nej. Nå. Jeg kan godt tjekke beskeder sådan nogenlunde. Why? Nå, det er billeder. Nå. Damn. Hvordan er mood? Er den helt gal? Okay, nu er vi ude i det her igen. Enten så kan du gå ud og sige hej, eller også skal du vente på, at de kommer ind og siger hej. Jeg tænkte bare, jeg vil ikke lige forstyrre. Er der kun en tilbage? Nå, jeg troede, du snakkede til det, derfor jeg var sådan lidt, altså, jeg gider faktisk ikke hele den her uge af skole, det gider jeg faktisk ikke, fordi jeg vil bare gerne have ferie. Så. Nej, men så i den sidste uge, der laver man jo aldrig rigtig noget, jo. Det er det, der er fedt. Vi laver ikke on hat. Det er virkelig fedt. Nu kan jeg få lov til at sidde med. Det er dejligt. Hvad så? Hvad så? Nej, vi har også idrætsdag. Det er altså bare, det er ikke fedt. Der er man virkelig bare sådan, hvorfor? Det giver ingen mening. Lars, er du fundet? Nej, sidste skole, der er vi fri sådan klokken 10 eller sådan et eller andet latterligt. Ja, det er bare sådan, det er altså bare øv. Nu kan man ikke gøre det. Man gider ikke gå gennem sidste skoledag. Struggle. Det er det virkelig. What to do? Skal man være syg, eller skal man komme? Det er der også mega mange på vores klasse, der gør. Så der er ikke nogen, der gider at lave noget. Ja. Ja, så ved man godt, hvem der er vundet. Ja, det er også bare øve. Ja. Det er virkelig bare sådan. Ja, det er faktisk helt fint. Jamen det er sådan, jeg har aldrig rigtig forstået idrætsdag, for det er sådan, at man får lige virkelig en idrætsdag, synes jeg. Jeg synes bare, idrætsdag er sådan, altså det er bedre end normal skole, synes jeg, fordi altså jeg har det fint nok med sådan at løbe og sport og sådan noget, men ja. Men der er virkelig mange, der synes, det er ordentligt noget af en idrætsdag. Vi har også altid sådan mindst en tredjedel på klassen syge. Sådan i en enkelt dag. Men sådan er det. Det skal der også være plads til. No way, der er sådan en kæmpe bil, der flyver lige siden af mig nu. Kæft, den er nøjeren. Nej. Nu fløj den væk. Den der.
Nå, ja. Åh shit, det er trygt. Det er ret over, ja. Du er bare, din krop er bare sådan, nej, det er nok sket. Ja, det er ikke godt. Nej. Det skal nok gå. Skal du bare, altså, jeg ved ikke, at du har det der astma med at lave, så kan du bare sige, jamen så behøver jeg vist ikke lave så meget og sådan noget. Kan vi ikke gøre det? Ja, så kan du bare sige, at du kan lave så meget affald, så får du astmaanfald, og det gider du ikke at have. Hvad kan man vælge? Er det sådan, du kan vælge sådan noget rulleskøjte og fodbold og... Der er langbold og sådan noget, ja. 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 Nej. Jamen altså, i det mindste kan I vælge, det kan vi ikke. I bliver tvunget til at lave sådan nogle atletiske øvelser og sådan noget i hold og sådan noget. Så, nej, vi bliver sådan inddelt i lande. Vi bliver inddelt i hold, som bliver inddelt i lande, hvor man sådan, så kæmper for det land. Så, ja, så alle de laver det samme, og så battler man i det samme, og dem der så får flest point, de vinder, så er sådan en lille trofæ. Det er sådan, det er okay, men det er sådan ikke fedt. Ja. Fuck det. Jeg tror, jeg har 160 på mit eller sådan noget. Ja, det var flere end mig. Nej, skal vi lige gå ind og tjekke, hvor mange jeg har? Jeg tror ikke, jeg har så mange. Okay. Ja, det er det, jeg siger. Det er sådan, jeg er bare sådan, ja, fuck det. Sådan, folk, der lægger profilbilleder op, og så er de sådan, de fik ikke nok likes, så sletter de det igen. Det er altså bare, det gør man ikke. Det er virkelig ærgerligt. Nej, det gør du ikke. Det er simpelthen for kikset. Det er det altså. Det må du ikke. Det er for kikset. Please no. Det kan jeg slet ikke klare, hvis du gør det. Ej, det kan du ikke køre mig? Sådan der. Nej, det var fordi telefonen har ikke så godt hed på bølgelandet. Nej, det er faktisk måske meget normalt. Så scorer de? Nej, vi scorede ikke. Jo, den er slut. Den var kun til 7 minutter eller sådan noget. Så skal jeg stå op i 35 minutter igen. Det er altså bare 2-0 til os. Det er ordentligt legit. Men det var sådan... Ja. Ja, det er mega... Det er det virkelig, ja. Det er virkelig det mest dræber. Det er sådan...
Jeg kan stadig ikke komme over, at jeg troede, du spillede håndbold. Jeg ved ikke lige, hvem jeg har sammenlignet dig med, men jeg troede virkelig meget, du spillede håndbold. Men det har jeg så, det gjorde du så ikke. Sådan er det. Det er faktisk ordentligt grinerne at spille sådan en sport, hvor du bare kunne gå ind og nakke nogen. Og sådan noget. Ja. Nej, det... Ja, nej. Du skal nok overleve, hvis det er. Men det ser mega griner, hvis du bare har en dårlig dag, så bare går ind og spiller fodbold, og så går det bare ud over dine modstandere. Det handler bare om at gøre det på den gode måde, sådan hvor det er lovligt. Hvad skal man sige? Ja, det er sådan forholdsvis straight simple, er det ikke i sådan, altså, håndbold der er der rimelig mange regler, men i fodbold der er det ikke så slemt faktisk. Nå. Jo. Ja. Ja. Det skal man, og det er ordentligt grineren. Det skal man også gøre en gang imellem. Ja. Ja. Spil bold eller løb igen! Ja. What? Jo. Nej, det kan jeg jo ikke sige. Eller, det kan... No. Vi tager dem, vi nakker dem. Fuck det. Ja, så kan de lære det. Bare der har bare det griner. Så er det fint nok. Ja. Selvom jeg ikke er så god til så. Nå, der er offside. Nå, den bliver rusur. Ja, det var vores træner. Det er fordi, vi gør altid, det er sådan, ja, vi er ikke så gode til at spille fodbold, så... Nej, vi er faktisk okay, men... Der er altid, vi gør altid et eller andet forkert, det skal vi jo. Ja, derfor er det stadig ikke godt nok. Har du gået i klasse med onkel Morten? Det ved jeg ikke, det er det bare ikke. Ja, det er. Nej. Jeg skal egentlig virkelig meget pusse næse lige nu. Sådan er det. Jeg må lige overleve de sidste 20 minutter. Godt corner. Jeg tror du kan høre det. Hvor længe er det spillet? Det ved jeg ikke. 10 minutter kan eller sådan noget. Nok mere 10 minutter. Det var corner, det er Olivers lillebror. Olsen. Corner, som i C-O-N-O-R eller sådan noget. C-O-R-N-E-R. Ja. Hvem snakker du med? Snakker med en, der hedder Maria. Ja. Det gør han. Det er only gangster. Nå, jeg troede så ved siden af mig sådan så hyggesnakker med dem. Kunne det være lidt skøjt? Hold da, nu er der en, der er sur. Så. Nå.
Du har omkørt igen. Du har omkørt. Hvem er det? Stefan er også dejlig. Ja. Fra alle andre. han svømmer, han ikke? Yes. Det er ordentligt legit. Viggo sidder her. Okay. Nej, det er ordentligt griner. Jeg gør det hele tiden. Ja. Oj, shit, man. Nej, men det var det, han sagde, tror jeg. Igen, jeg siger tror jeg. Det er det, altså... Det sagde han. Det kan også være, han sagde, at jeg føler nok... Jeg ved det ikke. Det var et eller andet med mere end venner. En af jer eller sådan noget. Og det skidt, jeg ikke kan huske det her. Ja, Paul, vi skal nok få opklaret det. We shall get it opklaret næste gang vi øver. Ja. Nej. Og han snap, ja. Jeg spurgte Silas, han har ikke svaret endnu, men han svarer ikke rigtig på mig. Ej, det er fordi han er ikke så hurtigt til at svare, så ej, jeg ordentligt må ørevaks på mine ørepropper, eller øreting. Ej, ja, så bare øve det. Ja. Jeg er lidt for sådan, det er egentlig meget indenskift, men ja. Jeg har det faktisk rimelig meget tilpas, hvis jeg står udenfor. Ej, det er lidt for varmt. Hvis man skal bevæge sig, så er det for varmt. Ja, jeg er også glad for, at jeg spiller fodbold i dag, faktisk. Jeg var... Solskin. Nå ja, solskin. Ah, ja. Jeg var lige sådan... Solskin. What? Men ja, altså, det er sådan, hvis solen har været fremme, så havde jeg ikke overlevet. Sådan er det. Det er så det godt, det ikke er solen ikke skinner. Ja. Ja. Godt være, jeg bliver sådan meget bedre venner med dig nu. Sådan i forhold til, hvad vi var før. Ja, så jeg var sammen med Cindy. Sådan, vi snakkede sammen en gang. Det var det. Ja. Ja, det er også. Ja. Hvorfor er du ikke med? Fordi jeg får rødt kort. Jeg ved det ikke. Nej, det kommer ikke. Flasker det over. Nå, der var lige en, der spurgte om noget. Nå, ja. Og jeg er også glad for, at vi er BFF. Du skal bare kravle op. Den er helt væk. Den er jo grøn. Ja, du er sådan, hvad? Ja. Ej, tør du ikke sætte. Nej, bare roligt. Det var fordi, der er en, der spurgte, som jeg heller lige svare til, fordi så sidder jeg. Fordi jeg er ordentligt legit i gang, Rolle. Ordentligt legit. Hvor så du? Jeg er sådan der. Ja, det er fordi, jeg har været sammen med Nicky. Nej. Men han siger 1, 2, 10 og... Hvad de lavede? Ja, lige meget intern ting. Ja, det er fordi, det er sådan... Jeg chiller til 1, 2, 10, og så tager jeg bare min tallerken, og så kører vi bare, mand. Sådan, det er noget, man siger te på. Nej, men... Ja, forvirring. Sådan er det bare. Lige meget. Ja. Ham har jeg spillet... Ham har jeg spillet noget fodbold med. Ja, det kan godt være. Nej, du skåder de andre med Rolle, det er ikke så godt. Nu står en kun 2-1. Kom så, Bjørn! Nu har vi fået Bjørn ind. Kom Renato.
Tør du ikke? Tør du ikke? You have heard of the legend himself? Nej. Nej, nu skal de score igen, nu må de... Nej, det går ikke det her. Jeg skulle være med. Nej, men de var mega tæt på, jeg synes, vi var lidt tæt på. Shit. Det blev lige pludselig intenst i de sidste stykke tid her. Jeg kommer ikke. Ej, for satan. Du kan sidde på den her stol. Jeg kommer ikke ned igen nu. Jeg var roligt selv, du skal nok overleve. Hvad? Du skal nok overleve. Jeg må lave en film, og så bare vælte. Ja, det er det. Ja, men jeg kan godt forstå, at du er lidt forvirret, fordi... Det er ikke fucking noget. Så du står lige foran kamera. Ja, sådan der. Okay, Marolle, jeg er back. Det er sådan lidt ordentligt forvirret, når jeg snakker til forskellige mennesker. Hvad? Ja. Nu er Bjørn kommet ind, nu bliver det mål. Det er det, Bjørn scorer altid. Ja. Nej, det gør han ikke. Han har faktisk scoret nu, men... Øj, nej. Okay. Okay, Marolle, I'm here. Nu skal du ikke være forvirret mere. Snak med mig. Nej. Snakker bare med dig nu, Marolle, så det ikke er forvirret. Det er faktisk virkelig sten, når der står her på filmen. Jeg skal bare hjem i seng. For din skønhedsvand. Hvad siger du selv? Når du snakker med folk? Ja, jeg snakker i telefon. Og tror du bare, at jeg stod og snakker med mig selv eller sådan noget? Ja, præcis, jeg tænker. Hvad fuck siger du for ham der fint? Nå, ja, det vil sige, at folk de troede, at jeg stod og snakkede med mig selv, Marolle, det er det. Ja, det er også sundt at snakke med sig selv eller sådan noget. Hvorfor spiller Ja, det er det nok ikke. Det gør de sgu heller ikke. Ja, de gør. Der er svendmærker på. Nå, jamen, så er det sikkert, fordi jeg glemte at signe. Ej. Så. Viborg! Ja, altså Marolle, hvad er status nu? Er de stadigvæk, mood mad, eller hvad? Ja. Men de virker klar til aftensmad, det er det vigtigste. Det er også sådan, altså du kan vælge at vente på, at de kommer derop, eller også kan du gå ned. Og sådan... Skal jeg komme ned og Shit, det er jo lige til på score igen, mand. Ja, men det er fordi jeg ikke er med jo. That's why. Easy. Vi har faktisk et godt hold. Ja, vi har et ordentligt legendehold. Måske spille Ja. Jeg er også lige blevet udtaget til sådan noget landshold sådan noget. altså på den her bane. Ja, men jeg sagde nej. Altså den bag den min. Jeg sagde nej. Men det er fordi, jeg var ikke god nok til at komme med første gang, så jeg var blevet skrevet på sådan en liste, at hvis de manglede nogen, så ville de ringe mig op, så er jeg sådan, fuck no. Eller det var ikke sådan noget, det var ikke sådan noget landshold, sådan noget. Det var sådan noget, et træningsnøde, hvor der så var nogle træner, der skulle kigge på os, eller sådan noget, og så er jeg bare sådan, jeg var ikke blevet udtaget til det i starten, og så var jeg kommet på sådan en liste, at folk kunne ringe til mig, hvis det var, at de havde brug for nogen, og så var jeg sådan, nej, synes jeg faktisk ikke, de skal have lov til. Ikke når jeg er god nok første gang, så kan de bruge mig anden gang heller, tænker jeg. Og så er det sådan, jeg tænker ikke lige at gå efter at blive professionelle fodboldspillere. Jeg tænker bare, at det er hyggeplan. Så det var også det. Oj. Ja, nu er der krig nede på banen. Ja. Jeg kunne faktisk ordentligt godt tænke mig, at der kom slåskamp ind på fodboldbanen, så jeg bare kunne komme ind og bare sådan, ush. Det har jeg altid sådan tænkt over. Ej, ja, den er en af jer på noget først, holder den ud. At hvis der kom slåskamp, om jeg sådan ville, hvad jeg ville gøre, om jeg sådan ville være sød, og jeg bare ville nakke ind. Ja, det tænker jeg nok, Marolle.
Du vil komme med en pistol og knive og alt muligt jo. Alt muligt. Morgenstjernen. Alt. Og tænk på, hvis jeg havde... Prøv at tænke på, hvis du havde været... Prøv at tænke på, hvis jeg havde... Ja, og så er det bare sådan noget voldsomt noget. Hvis du havde... Jo. Det er det. Det er fordi... Ja, det tænker jeg også. Det er bare sådan, no. Men sådan er det. Det havde de åbenbart tænkt sig. Nu skal jeg til at sige et eller andet, nu glemte jeg det. Jo. Det er ikke sjovt. Det er typisk min hjerne, det her. Og for god standpunkt. Ja. Skub det nu lidt, når de spiller baglæg! Har du ikke 10 standpunktskarakterer? Vi går sådan et siler ned, til vi får dem. Oj, Bjørn her. Altså, det... Ej. Hvorfor ikke? Men ham der... Så har der... Tænker jeg, altså, hvis du siger, du er englen, ikke også, så burde du vel ikke være bange for at tage din standpunkt. Du har ikke set nogen af dem? Nå, nej, de scorer de. Ej, de scorer kraftedeme. Nu står den 2-2. Shit, man, der går helt amok ned på banen. Vi tager det sammen, du. Skal du aldrig være hjemme, eller hvad? Sådan. Ja, jeg tænker, vi ringer efter en ven. Vi ringer efter en ven, så vi kan sætte ind. Ej, men må det ringe. Det er altså bare øve, der. Kom. Så kan du sætte mig. Hey Gab, har du lyst til at styre kameraet? Har du lyst til at styre? Jeg vil gerne. Jeg vil gerne styre kameraet, det er fandme i orden. Det er nemlig ikke. Kan du finde ud af det, Corner? Skal du lige have en guide? Gab, vil du gerne styre kameraet? Jeg vil gerne styre kameraet. Okay. Okay, du skal bare, det er sådan, du følger bare bolden der og kører til siden, og sådan ikke noget med at zoome. Du skal bare følge bolden hele tiden, så kører du bare til siden. Fordi jeg nu er stået for lang tid, det er faktisk mega røvsygt. Kan du ikke se bolden på det? Har du vundet i Nej. Er det Vansved? Ja, nej, det er State. Det er Supreme. Nej. Det er Supreme? Hvis du ikke gider, Gabi, så vil jeg gerne. Jamen, så, Gab, så nu er alt ansvar på dig, så slipper jeg. Fuck, det går sygt. Ja, skal jeg godt? Ja, du kan ikke hoppe fra nu. Ja, skal jeg godt? Der er noget en cheeseburger nu. Ja, du må ikke få noget. Gabi, hvis du også skal spise det, skal jeg så gøre det? Ja. Har du seriøst nuggets? Okay. Så Gabi til det. Der er ikke lyd på det her, vel? Ja, jo. Jeg har ikke McDonald's på mig. Altså Gabi, jeg har snakket i telefon med... Gabi, jeg har snakket i telefon med... Nej! Gab! Jeg har snakket med telefon egentlig, mens jeg stod og filmede sådan ting. Når folk så ser det, så tænker de bare, at det giver ingen... Nå ja, så sådan, hendes røv, ja. Der er fuck virkelig. Nej, Gab, for helvede. Så hvis du vil spise, skal jeg have det? Gabi. Nej. No. Han kan jo ikke fandme se noget der. Er der seriøst lyd på det her? Ja, der er lyd på. Nej. Ej, det mener du kraftigt med. Jo. Der er en band. Hej. Så de også hørt, at du var fucking Jamen, det kan også være en lyd, der er slået fra. Ligesom Lars og Vig. Jeg kan godt høre, hvad de snakker om. Spis din burger, og så skal jeg. Bare tag over. Okay, Gab, er der noget, der går ned? Kan du godt styre den herfra? Ja, nu er det ham. Du bare ned. Jeg kan bare ikke se. Ja, giver det, altså, hvor meget har du købt, Gab? Tænker jeg, fordi jeg kunne også tænke mig en burger. Arthur Johnson! No way. Okay, no way. Yes. Tak, Gab. Jeg er på mad. Jeg fik sådan noget til mig, Rolle. Jeg vil høre mormor, jeg fik kajanker kyføkker nu. Jeg fik bolden. Det er godt. Ja, sådan er det. Du kan se, når du spiller mod AQS, så er det voldsomt. Det er altid nogen, der slår ikke. De spiller skydefammer. Ja, det er skønt i Odense. Det er sådan tæt på Odense. Så bliver man sammen med at slå ihjel. Sådan er det bare. Det er dømt til at ske. Der var også en sidste gang, altså uden så skal vi så kan han ikke sige tak til kampen, så er man bare sådan, at jeg slår ihjel. Altså, skås. Nej, jeg fik godt sidste kamp, Gab. Ja, jeg fik godt det der, var sådan... Hvordan det?
Ja, jeg var bagerste mand, og så igen i skulderen med ryggen og sådan noget, og så var der måske frispark, og så var jeg bagerste mand, så var der ryggen. Går du mod på? Nej, jeg var mod Lesby. Jeg går ikke kort, men det var mega fair. Nej, det var der, men... Det var bare professionelt frispark. Ja, det er det. Har du ikke været... Nej, det var fik du gul. Er du ikke den på holdet, der har fået flest kort? Jo, det er min specialitet. Jeg har også været skuffet, hvis det er sådan som Julius, der har fået flest kort. Og Mikkel kan også få en del. Nej, han har bare fået sådan nogle henstillinger. Ja, det er stedet for, fordi jeg skal holde sin kæft, jeg snakker altså. Må jeg ikke lave en stol? Jeg kan ikke se. Jo, det må du gerne, Conor. Nej, jeg kan ikke se. Nu går jeg sådan lige rundt på taget. Du har en overvejer, man kan skrive. Togen. Den hedder Gussi. Eller Guster. Så går jeg ind først. Så spiller vi lidt med Emdal! Spil det! Lad være med løbe op! Du skal spille det! Kom ind, Magnus! Kom ind, Magnus! Nej, dommer! Hey, Andreas! Rosner, du skal ikke løbe med, du skal spille! Jeg tror, han kan skyde langt. Tia, hvis han scorer. Tia begge to. Bang. Ja, han kunne skyde langt. Ja. Jeg vidste, han kunne skyde højt. Slå den første gang, hvis du kan! Kom ind, Karl! Og her kan vi se Corner, der filmer helvede. Kom, jeg skal Kan vi se Gabriel lige spille ud madkronen? Så kan vi se, Gabriel står og spiser en burger. Jeg kan ikke stoppe, når jeg først kommer i gang. Konfetten. Men bliver The Gangsters coming? Hvad siger Viggo? Hvor er han egentlig fra? Han bor til det. Okay, lad mig så få her. Herken. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Filippinerne. Filippinerne? Peace. Jeg forstår ikke, hvorfor T han laver Clark-Marie. Det kan man også se på kameraet. Er jeg flokklønte? Laver han klokkeri? Nej, han laver dig. Nej, han gør. Det er sådan et sejtband. Er du fint i det her? Under. Hvad er det? Jeg kan jo ikke filme det. Du må gerne gøre det. Det er jo ikke så slemt. Men det er godt kunne. Jeg kunne stoppe. Nej. Er det Titiste? Nej, det er Tis. Eller hvem var det, du var sammen med der, hvor det er meget? Mor. Jeg har med Aarhus. Det er så meget.
Det er død. Jeg skal lige blære mig over på fordi jeg ikke har sådan noget her. Fuck det. Det hørte jeg. Er I ikke ved at blive enige med det? Vi kommer ikke til at ikke? Er det Nyborg eller Viborg? Nyborg. Kan I ikke se, de er så... Fucking dum, eller hvad de? Jamen, de skal være SFB-trøje, hvor fuck skulle vide det fra? Ja, hvorfor tænker du så? Jamen lad os lige tænke på, at det er Viborg. Dem, der ligger i Midtjylland. Ja, okay. Er du fucking helt væk nu? Koger af helvede. Spil nu, Oliver. Angår. Det kan man altså. Hvor kæft kommer han godt bedre end bare. Han kunne finde. Godt Magnus! Vi hører, jeg fik ikke kort om lidt. Er du undkroner? Au, hallo. Film nu, kroner. Du filmer din film. Hvorfor filmer du deres røv? Ej. Han er fandme skræmt ham lidt. Det er kun fordi... Det er kun fordi de spiller i SFB, eller spiller i SFB-trøje, at de... Kroner. Lige der er i gang med et vigtigt møde over mobilen. Det er jeg. Ja, hold kæft. Jeg er i gang med at købe aktier i Frankrig. Du har snakket med hende, der var rig hele kampen. Marie? Ja, den er vildt. Du er det din kæreste? Det var korner ved ikke, det er så det er familie. Jeg er ikke så smart styr på det, jeg følger ikke med. Jeg har kraftigt været 4 år nervøs for, jeg skal ud for det. Så det er mig, der vil sætte det filmet. Hvad får du for det? Og så fordi, så vil jeg, altså, så var jeg bare sådan, at jeg skulle åbenbart filmere om sådan en... Det er bøden, eller hvad? Hvad siger du, Gab? Ja, det er bøden for at få rødt kortet, åbenbart. Så fik du det der. Gab, ved du, hvor kagen er henne? Hvordan kommer der ud til kagen? Jo, men jeg var bare sådan der, at der var noget, han havde taget sin fængsel fra en næste. Hvor de er nede i klubhus. Ja, okay. Prøv at hoppe rigtig hårdt, tror du kommer med. Ja, bare stå og hoppe på den. Der er en over igen med... Når skal du have dem af? Hvornår skal du blive på? Jeg svarer bare. Ja, jeg svarer bare. Ej, det er min af. Jeg tror, det var 2 måneder. Har du så haft den i et halvt år, eller? Jeg har haft den i 1 år, tror jeg. Headshot! Nu har du ondt i. Mærken spiller bare videre. Fik jeg lige en kævret, så. Hvor fik I hurtigt der boksebud fra? Eller sådan boksehændsker? Den har vildt bare. Ej! Dommer, hvad fuck? Hvis det er okay med dig, jeg står og filmer, ikke? Stop derovre, ikke? Så for helvede bare oppustet kobryst. Ved I godt? Ham der med de der dreadlocks der, kendte. Der er sådan en med de der dreadlocks der, ham der. Så, jeg tror han er albino. Jamen, den lidt... Han er... Fordi han har nej. Har du set ham der? Ham der træeren har stadigvæk ondt i kæben. Det har du også ret, hvis de er stille. Der er en ginger. Skal vi arbejde
Ham der. Han er ikke albino, han er fucking normal ud. Du ved, albino, det er, når man har sorte felt. Hvor han blev 8. Han er sådan fucking sjov. Kom der, prøv. Det er nu, corner. Er det sidste kamp? Shit! Så ser jeg ondt i kæven. Hvem? Ham der derovre. Hvem? Han der skifter ud. Kom gutter, er du klar igen? Hey, er du klar? Sådan, vær opmærksom. Så for satan. Gud, han det bliver holdt. På filmstue. Skal man lave damer? Det kan derfor ikke tage at filme. Rolig! Skal jeg gøre det? Fuck, han er hurtig. Så gør vend ham. Asian skills. Do it for the rice. Do it for the rice. Do it for the rice. Og så går han ud. Der er ikke nogen forskoler, når han kommer hjem. Til hvem? Til selvfølgelig. Okay, wow, det går. Jeg vil ikke falde af filmen. Glem det. Du står i vejen, Gabi. Jeg tror alligevel ikke. Hallo, skal vi lige høre? Klar, Gab. Oj, nej. Åh, jeg ved den. Kom nu. Yes,